Ålegård Frølle, jeg kan jo forstå, at da du var barn, dreng, der var Martinus et meget, hvad skal man sige, væsentligt begreb, en meget væsentlig faktor i dit hjem. Kan du huske, sådan, hvordan du mødte ham første gang? Altså, jeg mødte jo først Martinus meget senere i mit liv, men det var gennem min far, som var meget søgende i sit liv og prøvede alverdens ting. Og så havnede han lige pludselig en dag til et foredrag hos Martinus, og der blev han så lige til han døde. Så det er klart, der kom en del mennesker i vores hjem, hvor de sad og diskuterede alle hans filosofier. Og der sad jeg med store ører, og noget af det synes jeg var sådan lidt underligt, ikke? Men jeg kunne godt lide min fars måde at tolke det Martinus, som han har skrevet i sine bøger. Det var først væsentligt senere, at jeg fik kontakt til Martinus. Jeg tror første gang, jeg hørte et foredrag med ham, da jeg var midt i 20'erne. Og der kan jeg huske, at lige med det samme, hans måde at tale på, det var noget, der fangede mig. Det var noget, der gik dybt ind lige med det samme. Og jeg fik egentlig lyst til at læse hans bøger, som min far ligesom havde gået og presset lidt på med. Men hver gang jeg læste hans bøger, så blev jeg træt og faldt i søvn, og det var ligesom om, at det stof, det var for tungt for mig. Var det det meget omstændelige hos Martinus, du havde svært ved at kapere? Det tror jeg. Jeg tror, det var det. Og så tror jeg også, at det var ligesom om, det kan lyde sådan, som om, at jeg føler mig selv som en, der ved meget. Men det er ligesom om, alt hvad jeg sådan ligesom læste, det var noget, jeg følte, jeg på et eller andet plan godt vidste noget om inde i mig selv. Og så er det selve udtryksformen, den sådan meget videnskabelige form, han beskrev det i. Hvis det havde været mere sådan i en spændingsform eller et eller andet puttet ind i noget mere liv, så ville jeg have slugt det. Men selve formen gjorde jo nok, at jeg trak mig lidt for at læse det. Det, der fascinerede dig hos ham, altså eller i hans værk, var det humane, det etiske, moralske, hvad var det? Jamen, det var sådan hans tolerance til alting. Jeg hørte jo mange historier omkring Martinus, der blev snakket om i min fars hjem. Og jeg kan huske sådan en episode, hvor min far kom hjem og fortalte, jeg tror det var oppe ved Klint, hvor Martinus stod og snakkede med nogen, og så kommer der en lille dame hen til ham, en ældre dame, og siger, Martinus, hvordan har de det egentlig med kødspisere? Hvorefter Martinus vender sig om og smiler til hende og siger, jeg vil hellere sidde ved siden af en glad kødspiser end en sur vegetar. Og det var sådan et svar, som hvis jeg selv kunne have fundet på det, ville have sagt. Og det er netop noget med tolerance. Det var ligesom om, at lige meget hvad han mødte, hvilke typer mennesker han end mødte, jamen så var hans tolerance så stor over for det, og forståelse for, hvorfor mennesker var der i deres liv. Hvornår kom du i personlig kontakt med Martinus, sådan rigtigt? Jeg tror, jeg var 33 år, og det var min far, der havde bestilt en tid hos ham over på Martinus Instituttet, hvor han havde en lejlighed på første sal. Og jeg var faktisk lidt sur på min far, fordi jeg tænkte, hvis jeg vil tale med Martinus, så kan jeg vel selv ringe til ham. Men da han nu havde bestilt tiden, så tog jeg derover, og det har jeg aldrig fortrudt. Det var faktisk gennem to besøg, at hele mit liv det forandrede sig. Jeg kan huske, da han åbnede døren, og han var jo ikke ret stor, Martinus, og jeg er 1,96 høj, og den her lille mand, jeg tog ham i hånden og siger, goddag Martinus. Så sagde jeg til ham, jeg ved egentlig ikke, hvad vi to skal snakke om. Jeg har jo aldrig læst nogen af deres bøger. Hvorefter han smilende sagde,
Kom indenfor, endelig et fornuftigt menneske at snakke med. Sådan sagde han. Og jeg tænkte, hov, hvad var det? Og så lagde han hånden på min skulder, da jeg kom ind. Og så siger han, jeg tror heller aldrig, de kommer til det. Og det tænkte jeg så ikke sådan videre over. Men det fandt jeg så ud af senere hen i den samtale, vi havde. Og jeg havde jo ventet, da jeg kom og besøgte Martinus. Jeg skulle ind og have sådan en smørbrødseddel på, hvordan mit liv skulle leves. Men det var der ikke spor af. Vi sad og snakkede om alverdens ting. Og jeg ved normalt, når man besøgte ham, så var man der i 15-20 minutter. Og den første gang, jeg besøgte ham, da jeg havde været der 3,5 timer, der synes jeg næsten ikke, jeg kunne være bekendt at blive der længere, selvom jeg havde lyst nok. Men vi sad og snakkede om mange ting. Vi sad og snakkede om tv og det ene og det andet. Og tolerance og jordens tilstand, udviklingen. Ikke? Han sagde, der var ikke noget i vejen med udviklingen. For eksempel fjernsynet. Fjernsynet er jo en fantastisk opfindelse. Tænk, hvad man kan bruge den til, sagde han. Men det er jo, hvad man putter i det, og hvordan man bruger tingene. Og det går der jo nok nogle år, inden vi får lært, sagde han. Ja, for han så jo en del tv sådan efter, på sine gamle dage. Ja. Ja, han var jo meget interesseret i at se alverdens ting. Jeg kan da huske, da jeg fortalte ham, når jeg skulle sove om aftenen, efter jeg havde haft klienter hele dagen, og var godt træt op i hovedet, så læste jeg enten spændingsromaner, og jeg var helt vild med Desmond Bagley, eller også Tintin, som jeg kunne læse igen og igen. Og så siger han smilende til mig, jamen det er jo også morsomme, siger han så. Og så siger han, ved de, hvad jeg gør en gang imellem? Så siger han, nej, det ved jeg jo ikke, Martinus. Men hvad gør de så? Ja, sådan en gang imellem, så har jeg sådan brug for at komme ned på jorden, og så tager jeg sådan en rigtig bloddrøbende kriminalroman. Og så kiggede han ligesom rundt i rummet, det skal man jo ikke sige højt, og så grinte han. Og det var sådan et træk, jeg synes, der var så menneskeligt, at en mand som ham, og som skrev de her fantastiske bøger, som jeg ved, utrolig mange mennesker har glæde af, også havde den side af livet. Han sagde også en ting til mig, som jeg synes var meget rammende. Han sagde, efter 1965, så ville der fødes et hav af åndsbevidste væsener. Og der tror jeg, han tænkte på hele den tilstand, jorden er inde i. At der er brug for nogle åndsbevidste mennesker til at vende, man kan sige, de afveje, vi, som jeg synes, også vi er inde på. Og ja, det var simpelthen så fantastisk at være der. Vi sad og fortalte vittigheder, og han grinte, han havde lidt astma på det, bronkitis, ikke astma. Og han fik et hosteanfald, så jeg måtte i gang med at sidde og dunke ham lidt i ryggen og massere ham lidt og få løst op for hans slimhænder. Og det nød han til synlædende. Men det, du fortæller, det er jo netop den der varme og humor, som jo åbenbart, altså han udstrålede, han altid udstrålede. Jamen altså, jeg synes jo, han var meget, meget elskelig. Og man havde sådan en fornemmelse af, at man kunne sige alt til ham, men man skulle bare ikke forvente at få sådan et svar på, hvordan man skulle leve sit liv. Og det kan jeg også godt lide, og det bruger jeg også meget selv som behandler. Jeg dikterer ikke folk noget som helst. Og det har jeg faktisk lært af at være hos ham. Jamen, han indstillede sig vel intuitivt på det menneske, han talte med. Er det ikke dit indtryk? Absolut. Han sagde jo ting, som var meget rammende for mig. Jeg var faktisk lidt skuffet, da jeg gik derfra. Altså med hensyn til sådan ting, han, som jeg følte, der skulle have været mere personlige, han skulle have sagt om mig. Men da jeg så gik og tænkte over, hvad vi egentlig havde snakket om, så begyndte det hele jo at poppe op. Han havde taget en kæmpe byrde fra mine skuldre, specielt det med at læse hans bøger. Jeg havde jo et enormt pres fra min far, som kunne læse en bog i døgnet. Og han lagde jo ind ved min seng, at du skal læse det her, du skal læse det her. Til sidst så var der en stabel derinde, og jeg fik jo aldrig læst det.
Og det var sådan en lettelse, da han sagde til mig, at nogle mennesker har jo nogle talentkerner inde i sig. Og lige så snart de står i situationen, så vågner de der talentkerner, og så ved man lige præcis, hvad det er, man skal gøre. Og det er en følelse, jeg altid har haft, hvor min far har altid haft meget behov for at læse sig til ting, hvor jeg har måske i forhold til min far sådan mere det, at jeg observerer ting på en anden måde. Og jeg tror, det er det, han har ment. Og den byrde, han tog fra mine skuldre på det tidspunkt, fordi jeg havde det så dårligt med, at jeg ikke læste alle de her bøger. Det var virkelig en plage for mig, fordi jeg ville jo gerne gøre min far tilpas, ikke? Og samtidig, altså, så kunne jeg simpelthen ikke tygge mig igennem. Men det er jo meget interessant, det du siger der, fordi du har åbenbart, altså som ganske ung, netop været motiveret for at kunne forstå de ting, for du har ikke gået imod din far og sagt, det vil jeg overhovedet ikke have noget med at gøre. Du har jo lidt kunne intuitivt forstå, at hvad det drejede sig om, meget af det. Jamen, jeg føler mig utroligt tiltrukket. Og den dag i dag, altså når jeg snakker med mennesker, han hænger jo nede på min klinik, og der hænger hans symboler, som de hængte på min fars klinik, og det var noget, jeg synes, der hørte til. Det var blevet en del af mit liv, og det blev det så også på min nye klinik, da jeg flyttede herned til Karlslund. Og det er en af de få personer, altså man kan sige, der får lov at hænge inde i mit rum. Fordi jeg dyrker jo ikke med Martinus som noget overmenneske, men som et menneske, der er blevet bevidst, og som har fået en mission her på jorden. Ikke? Altså, jeg ved, mange mennesker gennem årene har sådan tilbedt Martinus, og det var slet ikke hans mening. Det sad vi også og snakkede om. Ikke? Der var mange, der misforstår min tilstedeværelse her på jorden. Jeg er jo bare med en arbejdsopgave, som han sagde til mig. Ikke? Han sagde jo, at jeg er jo bare et redskab for forsynet, ikke? Men følte du, at han ligesom kunne se igennem dig, når du især havde talt det? Han kunne ligesom forstå, hvem du var? Altså, følte du, at han havde sådan en særlig evne til det? Eller? Ja, det fandt jeg jo så ud af, da jeg kom hjem. Ja. Fordi da jeg gik derfra, ikke over det, jeg har været der, men jeg havde troet, jeg havde fået noget dybere at vide. Og jeg tror, altså det han ligesom kodede ind i mig, det sad og arbejdede, og lige pludselig forstod jeg, hvor meget jeg havde fået der på den tid, jeg havde været der, uden han egentlig havde dikteret mig noget som helst. Der er nogen, der har talt om, at når man var sammen med Martinus, så var der sådan en særlig atmosfære, altså hans udstråling gjorde, at man fik det godt. Oplevede du også det? Jamen det kan jeg jo se, når jeg har været der i 3,5 timer uden at opdage det. Altså det er ligesom, hvis man ser en spændende film, at det er tidsfornemmelsen, den forsvandt fuldkommen. Og jeg tror på et eller andet plan, så morrede det ham lidt, at jeg ikke havde læst hans bøger. Det gjorde jo, at det var ikke det, vi skulle sidde og diskutere. Og han følte sig åbenbart i hopla, fordi jeg sagde til ham, at nu må jeg vist hellere se at komme hjem, og så siger han til mig, nå ja, nu kunne jeg jo heller ikke tage mere af deres tid. Og han havde jo bestemt ikke taget noget af min tid, det var fordi jeg følte mig flov over, at jeg havde været der så længe. Nu fortalte du, at I talte om fjernsyn, og det synes han var en fantastisk opfindelse. Var han optaget af ting, der skete omkring ham sådan samfundsmæssigt og sådan noget? Kunne man tale med ham om det? Absolut. Han var godt med, altså. Han var virkelig godt med, ikke? Men samtidig, jeg kan huske, at han fortalte mig, jeg er ikke 100% sikker, men jeg mener, han sagde noget om, at hans bøger ville først blive virkelig aktuel om 200 år. De skulle stå og simre. Og han var jo ikke ude på at poppe noget op. Han sagde noget lignende som, at hvis man sår et frø, og det frø kommer op på et tidspunkt, hvor betingelserne begynder at spire, på et tidspunkt, hvor forholdene ikke er til stede for, at det kan overleve, så må det hellere ligge nede i jorden. Og jeg tror, at
Og det kunne jeg også se til hans 90-års fødselsdag, der var jeg med, at der kom jo folk fra hele verden. Martinus er jo ikke særlig kendt i Danmark, men altså, han er jo kendt alle mulige. Svenskerne kender ham jo meget bedre, end vi gør. Og det er jo det gamle ordsprog, at en filosof ikke altid er måske så vældig i sit eget land. Men jeg tror også, det er fordi, at han bevidst har sørget for at dæmpe det sådanne, at det er kun de mennesker, der er søgende, der får den der kontakt til ham. Og det tror jeg er meget vigtigt, også over, med hensyn til presse og så videre, at der holdt han en meget, meget lav profil. Ja, for det var meget, meget sjældent, der stod noget om ham i aviserne. Ja. Men man ser jo også, at han netop valgte Danmark, fordi vi er ret materialistiske her, og derfor kunne han få arbejdsro til at skrive sit værk. Ja. Hvor mange gange mødte du så Martinus? Jeg besøgte ham 2 gange. Og jeg vil da sige, at altså det var så noget meget personligt, jeg var der anden gang, forholdet med min far og mor og arbejde og så videre, ikke? Jeg fik nogle konflikter med min far i forhold til arbejdet og sådan noget. Og det sagde han sådan lige ud af posen, at han syntes, det var fornuftigt. Altså de tanker, jeg havde gjort mig omkring det, det skulle jeg bare fortsætte med. At jeg var ikke på vildspor. Og det var sådan, så var det uddebatteret, og så snakkede vi så om alt muligt andet igen, ligesom første gang. Ikke? Og jeg tror nok, mit andet besøg, det var lidt kortere, 2,5 timer eller sådan noget. Men det er noget, der altid vil stå for mig, som vel noget af det største, jeg har oplevet i mit liv. Og jeg ved også, fordi der er jo mange mennesker, der kommer på min klinik, og når de så ser Martinus hænger der, dem, der så kender ham, begynder at spørge, jamen har du truffet ham? Ja, jeg har været hjemme hos ham. Så kan jeg høre misundelsen i deres stemme over at være så tæt på ham. Ikke? Altså min far var jo meget, meget tæt på Martinus igennem flere år, og jeg ved, de er til sad og snakkede i telefon flere timer om dagen. Der var en dag, der snakkede de 8 timer og måtte sidde og spise frokost, mens de snakkede. Så jeg ved ikke, om det hænger over på hans museum. Jeg har desværre ikke været overset, eller hans barndomshjem. Min far malede jo et portræt af ham, og han lavede også en model af et mausoleum, som Martinus var meget begejstret for, som han gav ham. Jeg ved ikke, om det eksisterer mere. Altså det mausoleum, der eventuelt skal være på Klint på et tidspunkt? Ja, jeg ved ikke. Ja, der lavede min far en model i pap, som han var meget begejstret for. Og jeg ved så ikke, om den eksisterer mere. Det er jo meget interessant, Ole, at disse 2 møder jo faktisk kom til at forandre dit liv fuldstændig. At du der får en initiering, der gør, at det gør så stærkt indtryk på dig, at det har påvirket dit liv lige siden. Hvordan bruger du egentlig Martinus' tanker i dit arbejde? Jeg kan huske, han sagde, og jeg mener, det var det sidste foredrag, han holdt, da han var på hans 90-års fødselsdag. Jeg mener, han sagde ordene. Det er meget svært, det er jo langt tilbage. Ikke? Han sagde, alt er såre godt. Og hver gang han sagde sådan nogle ting, hvor han ligesom lagde tryk på nogle ting, han holdt pause omkring det. Det var ligesom om, han pakkede det ind på en bestemt måde, så jeg ligesom kunne mærke betydningen af de ord. Og jeg tror, hvis vi mennesker kan lære, at alt det, der sker her på jorden, er såre godt. Selvfølgelig ikke, altså hvis vi ser en, der bliver myrdet, eller et eller andet, eller en, der bliver kørt ned af en bil. Men et eller andet sted er det såre godt. Jeg tror, vi skal lære af det, han sagde, at vi skal ikke prøve at forstå alt. Men hvis vi kan lære at leve med ordene, alt er såre godt, så bliver vores liv meget nemmere. Altså hvis vi kan integrere det i vores celler, sådan at vores bevidsthed
er sådan inde i kroppen, jamen så bliver vi heller ikke så påvirket, fordi hvis man åbner fjernsynet, så ser man noget for en krig og døde mennesker og børn, der sulter. Jamen hvis man skulle gå ind i det følelsesmæssige og virkelig integrere det i kroppen, så bliver man jo ødelagt. Man bliver syg af det. Der skete jo også, jamen, at Martinus gennemlevede jo 2 verdenskrige. Og Ja. Det var lige skruet lidt smule af den der lampe, ja. Nu er lyset udenfor. Nu er det, ja. Så vi lige har rette. Martinus gennemlevede begge 1. og 2. verdenskrig. Og jeg mener, større katastrofer på verdensplan skal man jo lede længe efter. Og jeg har sådan set spurgt mennesker, som har kendt ham i de år, især under 2. verdenskrig, hvordan han reagerede. Fordi når man tænker på den enorme smerteudfoldelse, der var, så kunne man forestille sig, at det ville have gjort et meget stærkt indtryk på et så følsomt menneske som Martinus. Og det har det jo nok også gjort i et vist omfang. Men det er mit indtryk, at han så det altså som noget kosmisk nødvendigt, at det skulle altså ske, og det var også det var så godt. Men sådan har jeg jo selv følt. Jeg kan nogle gange få dårlig samvittighed. Jeg har lige været i Thailand i år, en kort tid efter tsunamien, og været ude og se de der steder i Thailand. Det er så fantastisk at se det thailandske folk rejse sig så hurtigt, som de gør, ikke? Men der bliver også ryddet op i noget gammelt. Noget nyt kommer til. Og den tro, man har derude, gør jo, at de, ja, nogle gange, når man taler med dem, jeg kan huske, jeg sagde, at jeg godt lide deres fisk dernede, ikke? Og så sagde de smilende, ja, de har jo også haft rigeligt at spise på det sidste, ikke? Og det er ikke fordi, de er følelseskolde, men i deres verden, der går tingene, og de skal gå videre. Og jeg tror, at Martinus, det har været det samme for ham. Og det har jeg så prøvet at efterleve, og jeg kan huske, da min far døde, da min mor døde, så tænkte jeg, at jeg skal føle meget mere sorg. Hvorfor gør jeg ikke det? Men det er nok fordi, at han har lært mig, at de ting, de sker, de skal ske, og jeg har fået det integreret så meget i mig, men alligevel så kan jeg godt gå og bebrejde mig selv, at jeg følelsesmæssigt ikke reagerer voldsommere, fordi andre mennesker gør det. Og sådan har jeg det også, hvis jeg har en klient, der kommer og fortæller mig, at de har fået konstateret cancer. Jamen, det hjælper jo ikke klienten, at jeg sidder og græder, eller ser dybt ulykkelig ud. Altså, det er det, det har givet mig i mit virke, i mit forhold til andre mennesker. Jeg er ikke så sårbar. Og når man ikke er så sårbar, så bliver man heller ikke syg og kan bedre hjælpe andre mennesker. Så man kan sige, at nu har jeg behandlet i, det kan lyde underligt, siden jeg var 12 år, ikke? I 49 år. Og jeg ved da, det har jeg også snakket med Martinus om mit arbejde, ikke? Og det han sagde til mig omkring mit arbejde, det var jo, at hvis man ligesom siger, hvis universet gerne vil have, at jeg skal hjælpe det her menneske, så vil jeg være meget glad. Men hvis det er universets mening, at det her menneske skal igennem et eller andet for at få udvidet sin bevidsthed, så er det også godt nok. Og det har taget meget pres væk fra mig, at jeg ikke føler, at jeg skal redde andre mennesker. Så det har taget meget fra mine skuldre. Da jeg var 33 år, der fik jeg et nervesammenbrud af arbejdspres, fordi jeg ikke kunne sige nej. Det var også en af de ting, jeg snakkede med Martinus om, den anden gang, jeg var der. Og efter jeg har efterlevet det, vi snakkede om, så føler jeg mig ikke sårbar, men jeg kan godt blive træt. Men jeg kan mærke meget, meget tidligere nu, at nu er jeg ved at nærme mig afgrunden. Det kunne jeg ikke før. Så det har givet dig en meget større balance i dit... Meget større balance. Og også større hvad skal man sige, overskud til at hjælpe mennesker, fordi du kan administrere det. Ja. Det er jo meget interessant, at du netop har hvad skal man sige, Martinus ligesom har ligesom velsignet dig ved at sige, jamen det du gør, det skal du gøre, det er det rigtige. Men når nu man har Martinus, hvad skal man sige, tanker og væremåde så meget inde på
altså som du har. Så den måde, du modtager folk på, altså og er sammen med folk og taler med folk, må jo også være præget af din holdning til de ting. Der må du jo også kunne mange gange give dem et lille skub på en eller anden måde. Jo, men også det, fordi der folk åbner sig meget over for mig. Og der kan ligge mange ting nede i rygsækken, som de ikke er stolte over. Og når de så mærker, at man holder lige meget af dem af den grund, det gør så, at de lukker endnu mere op, føler, at man ikke, nej, det var dog i, men altså. Fordi jeg har det sådan inde i mig selv, næsten lige meget, hvad folk siger til mig, så bliver jeg ikke bestyrtet, jeg bliver ikke chokeret. Og det er også noget, jeg kan takke Martinus for. Og det er altså, når man siger, altså hvis, når man tænker på, at folk går på kurser i dag i måneder og arbejder med det ene og det andet, så en kontakt med Martinus i cirka 6 timer, og så har man altså fået til resten af livet, og han vil altid være herinde resten af livet. Ja, du har jo været modtagelig for det, altså. Jo, men det tror jeg også, at Martinus har kunne mærke, fordi de ting, han sagde til mig, det har jeg så kunne se år efter, det kunne han kun have sagt, fordi han har vidst, der har været de og de talentkerner inde i mig. Altså, jeg føler mig jo sådan, jeg har jo aldrig været sådan fast knyttet til noget. Jeg har en meget, meget stor tolerance over for religioner og det ene og det andet. Når jeg er i Thailand, så nyder jeg at gå ind i et buddhisttempel. Der er et specielt tempel dernede, hvor der sidder en voksfigur af en af de helt store mestre. Og det er ligesom om, når jeg sætter mig ind og kigger på ham, så kommunikerer han med mig, han bliver levende. Og sådan har jeg det, fordi der kan jo være meget kærlighed i det ene og det andet, ikke? Og jeg vil sige, altså den der ikke dømmende måde, Martinus fortæller ting på, og man føler, man åben kan tale med ham om alting, det gør jo, at man slapper af, eller jeg slappede af i hans nærvær. Og jeg er da også glad for, at det var ligesom om, han var til stede. Jeg var ind til hans begravelse i Tivolis koncertsal. Og jeg kan huske, at Michala Petri, det var første gang, jeg så hende spille på fløjte. Hende har jeg så senere hen lært at kende. Et pragtfuldt menneske. Men jeg mener, jeg er ikke sikker, men jeg mener, han havde skrevet sin egen begravelsestale, hvor der stod, hvis de skulle få lyst til at læse mine videnskabelige afhandlinger af Bibelen, så læs dem, som var det en roman. Alt det, de ikke forstår, det skal de bare springe over, for det har de ikke brug for. Og så tænkte jeg ved mig selv, hele min skoletid, ikke? Der er jeg blevet slået oven i hovedet for alt det, jeg ikke kunne. I stedet for, at man gik ind og roste mig for det, jeg kunne, og prøvede på at forstå mig. Og det er jo netop det, at hvis man hele tiden prøver på at forstå noget, som man ikke kan tage ind, så bremser man jo al udvikling. Det gør jo ikke noget, at man får brudstykker af ting, man forstår. Så begynder man efterhånden at kan koble dem sammen, til det bliver en helhed, og det er jo det, man bruger livet til. Jo, det kan også være, at det bliver den nye form for undervisning, altså netop baseret på det Martinus-princip, altså lang tid fremover, det ved vi jo ikke. Det håber jeg. Eller? Martinus kunne jo... Han... Ja. Ja. Jeg er ked af, at jeg lige har afbrudt, men det der, nu falder lyset bare så meget ud, så det bliver bare lige nødt til at få det lidt mere lys på. Jamen, det er jo bare, fordi der er en tordensky, eller hvad det er. Ja, der kommer regn jo, det har de lovet. Ja, der er ikke andet på vej der. Det giver jo bare stemning. Ja. Martinus havde jo evner, så han kunne hjælpe folk, også hvis de var syge.
Og det gjorde han også en gang imellem. Men han var meget bevidst om, at han skulle ikke gribe ind i karmaloven og i menneskets skæbne og sådan noget. Nu hjælper du også en masse mennesker. Har du nogensinde talt med ham om det? Eller kan du huske, han sagde faktisk til mig, at man kan ikke bryde ind i den. Det er fuldkommen umuligt. Hvis man hjælper et menneske, og det rent karmiske ikke er parat, jamen, så kan det ikke tage imod det, og kan ikke blive der. Altså, det kan godt være, at du kan løfte et menneske herfra og dertil, men de vil glide tilbage igen. Og det var også noget, jeg lærte, som jeg bruger meget i min undervisning, når jeg holder foredrag. Ikke? Det er jo ligesom lotto-effekten. Ikke? Altså, vi drømmer i dag om penge og store midler og store huse og rejser og ting og sager. Ikke? Men vi er jo her, og for at kunne bevæge os derud, så er vi nødt til at have energien der. At folk, de synes jeg i dag, anbringer deres energi meget i drømmeverden, sådan at de forsvinder fra den, man kan sige, der hvor deres udvikling egentlig er. Og hvis man vil have kroppen med sig, og vi kan jo godt i tankerne bevæge os ud, men hvis vi skal have hylstret med, så er vi altså nødt til at sige, det er her vi er, og hvis vi vil derhen, så skal der altså gøres et stykke arbejde. Og det er også noget, jeg forklarer mine klienter, det er også noget, vi sad og snakkede meget om, Martinus og jeg, at at kunne lære at leve med sig selv, der hvor man er. Det øjeblik, at man kan det, jamen så åbner man altså lige pludselig en masse døre, i stedet for at man griber fat ude et eller andet sted, hvor man ikke kan bunde og skal kæmpe for at være der, og hvor man ikke hviler i sig selv. Og den drømmeverden ser man meget hos ungdommen i dag, at de kan næsten ikke blive tilfredsstillet. Der er næsten ikke noget, der kan tilfredsstille deres liv, fordi de når aldrig ind i dybden. De når aldrig ind, hvor følelsen af det, de oplever, den bliver integreret ind i dem. De er jo allerede deres tanker et andet sted. Og det giver meget utilfredshed. Og det er lidt synd, og det er det så alligevel ikke, for alt er jo såre godt. Men det er jo noget af det, at jeg vil bruge mit liv på, og ligesom at føre det videre, så i måske ikke direkte i sammenhæng med Martinus-instituttet, men alligevel med tanke på Martinus, at få folk til at forstå, at det indre rum, vores eget univers, er lige så spændende som det, vi lever i. At vi kan blive lige så tilfredsstillet ved at lade blikket gå ind af. Men hvis skraldbøtten er fyldt derinde, og man har det dårligt inde i sin krop, så kan man ikke lide at være der. Og det er jo det, der har optaget mig hele livet, og det oplevede jeg gennem selv at være syg. Og det var også på det tidspunkt, jeg mødte Martinus. Og det blev en del af min redning, og også en del af den forståelse for, hvor meget det betyder at skabe den rummelighed inde i sig selv. Har du kunnet bruge, nu har du været igennem altså skilsmisser og den slags ting, har du kunnet bruge Martinus' tanker der om de ulykkelige ægteskaber, zone og påforvandling og sådan, har det kunnet hjælpe dig i så svære situationer? Jo, altså, nu er det mit eget valg, men man skal ikke tro, fordi at det er ens eget valg, at så er det nemmere. Fordi ja, det er da klart, det er, at jeg har også haft noget med min tidligere kone. Altså, man får jo ikke to børn og lever sammen i 25 år, uden det at betyde noget. Men der når så et eller andet tidspunkt i ens liv, hvor man måske vokser fra hinanden, eller hvad ved jeg, eller har forskellige oplevelser af, hvordan livet skal leves. Så på det punkt, der tror jeg også på grund af, at jeg har mødt Martinus, og igen ordene, alt er så godt, er jeg kommet meget hurtigt over det. Og det vil jeg sige, at siden jeg mødte ham, da jeg var 33 år, så gik der faktisk 10 år, hvor den del arbejdede inden i mig.
Og så er det ligesom om, jeg skiftede ham, da jeg var 10 år efter, da jeg var 43 år. Der begyndte det store skifte i mit liv. Det er også der omkring, jeg blev skilt. At der skete simpelthen, nu ville jeg simpelthen noget andet, altså den fastlåsthed, jeg havde levet med. Lige pludselig var rummet, det indre rum, der til at kunne skabe forandringer med mit liv. Og nu er jeg så herinde for det sidste år gået ind i en ny fase. Jeg har måttet se i øjnene, at man kan ikke behandle samfundet ud af den, man kan godt kalde det elendighed, vi lever i, altså rent sygdomsmæssigt, at der skal en større forståelse til. Og der vil jeg så til at holde foredrag, og i stedet for at bruge en masse energi på ét menneske, så hellere bruge lidt mere energi på mange mennesker. Fordi, som jeg sagde i starten, at Martinus sagde, at der ville fødes et hav af åndsbevidste unge mennesker. Og jeg har lige holdt et foredrag for 200 unge mennesker over på år efter skole. Og jeg har oplevet en utrolig interesse, meget større interesse end hos voksne mennesker. Altså med gode spørgsmål og... Virkelig gode spørgsmål. Og der oplevede jeg også, hvis man tager deres alder i betragtning, og da jeg selv var i den alder, hvor meget længere de er i den åndsbevidste verden. Men hvis de ingen sparringspartnere har, og ikke møder nogen, der kan gå ind og ligesom besvare nogle af de der spørgsmål for dem, eller måske få dem til at se lidt i den rigtige retning og deres muligheder, jamen, så kan de jo ikke komme videre. Fortæller du dem så, at du har mødt en mand, der hedder Martinus og nogle ting, eller fortæller du om, kamuflerer du det på en eller anden måde? Det kommer an på, hvem det er. Ja. Nogle gange kamuflerer jeg det, og nogle gange, det fornemmer man, så er der nogen, der godt vil høre Martinus. Og det, jeg oplevede ved at kende denne pragtfulde mand. Ja. Er der noget? Jeg tænkte, nu interviewede vi Sten Lanzi i går, ja. Og også Svend Rossen fortalte også om, hvordan Martinus han faktisk sansede meget gennem sine hænder, når det var sådan, han skulle møde folk, og altså han kunne tage folk i hænderne, og så kunne han få sådan en oplevelse af, hvem de var og sådan noget. Jeg tænkte bare, at han sådan... Det kunne vi lige spørge om, ja, ja. Ole, du nævnte du, at da du mødte Martinus første gang, den her lille mand, og du er en stor mand, og, sådan, og så gav han dig hånden. Jeg har jo indtryk af, at det for Martinus betød meget, kontakten, håndtrykket på en eller anden måde. Havde du fornemmelse af det? Ja, altså han gav mig hånden, og jeg mener også, da han gav mig hånden, så tog han uden på med den anden hånd. Og det er jo det, at når man gør det, så danner man jo et energikredsløb, hvor man kan sige, at min energi flyder igennem hans krop. Hvis jeg hilser meget varmt på et menneske, så gør jeg altid sådan. Og det er, altså mine hænder, det er jo også mine sanseredskaber. Altså jeg har jo trænet i så mange år i indføling. Og det er også det, der hjælper til at kunne behandle mennesker. Hvis man føler sig tryg ved de hænder, der rører en, så kan man også åbne sig, så bliver man ikke anspændt. Så giver man efter over for behandling. Jeg bruger meget healing i mit arbejde. Og jeg er helt sikker på, at Martinus, han sanser en masse. For ellers ville han ikke sige lige præcis de ting, han sagde til mig. Altså, så vil man sige, det kunne passe på mange mennesker. Det tror jeg bestemt ikke, det kunne. De ting, vi snakkede om, det er helt sikkert, det har noget med det at gøre. Og det kan jeg også se, fordi folk, når jeg har dem nede, så nogle de er ligefrem bange for, at jeg kan læse deres tanker. Så de tror simpelthen, at de skal sidde og tænke noget pænt om, for ellers vil jeg opdage det. Men som jeg siger, jamen jeg sanser folk på en helt, helt anden måde.
Jeg læser meget med mine øjne. Jeg læser meget i kropssprog. Jeg har studeret chimpanser i 6 år, dengang jeg selv var syg og havde nervesammenbrud. Der fandt jeg ud af det med åndedrættet, at vi vesterlændinge, vi trækker vejret op i brystkassen meget astmatisk, og chimpanserne trækker vejret ned i maven. Og det fandt jeg ud af, at det kunne jeg slet ikke. Og det er faktisk blevet hele indfaldsvinklen til den psykiske del af min behandling, det er åndedrættet, det som man i Østen siger, det at trække vejret ind, er at tage livet ind. Og vi ved jo, at vi kan leve af ilt og vand i en hel måned, altså hvis vi ikke slider i det, ikke? Eller måske længere. At når vi får de 2 ingredienser, så kan man altså leve ret længe. Så det er en af hovedingredienserne, også for at kunne være optimal i sine celler. Og hver celle har jo sin bevidsthed. Så jo flere celler, der bliver næret og arbejder sammen, og kan finde ud af at arbejde sammen med, jo bedre har vi det kropsligt. Så det hjælper ikke at være skarp og klar oppe i hovedet, hvis man ikke kan integrere det. Man kan jo sidde inde med en viden, det har jeg også set mennesker gøre. De har læst og studeret, men de har ikke haft deres krop med. Og det er så vigtigt at have kroppen med, ikke? Altså, fordi det er jo den, vi skal bruge til at bevæge os rundt. Hvis du for eksempel har angst i kroppen for at flyve, og heroppe har du en stor lyst til at komme tur til New Zealand, så har du et problem. Ja, det må man sige. Altså, så skal man jo have kontakt til kroppen, sådan at den ikke er bange for at flyve, eller i det mindste, at man kan komme ind og få et afslappet forhold til det. Ikke? Men der kan man jo sige, at der er du netop pionerer i at være bevidst om Martinus' tanker om mikroorganismerne og mikroverden, fordi det er jo en af hans virkelig store fornyelser sammen med polforvandling og forskellige andre ting, som jo ingen andre har beskæftiget sig med. Der er du jo virkelig en pioner på det område. Men det er du fuldt bevidst om jo, at det er Martinus' mikro, altså hans beskrivelse af mikroverden og de levende væsener, som befolker vores mikroverden. Ja, hvis vi ser den vestlige kultur i dag, sådan som vi lever, og så sammenligner med stammesamfundet. Hvis vi tager stammesamfundet, der har alle specialopgaver, ligesom cellerne inde i kroppen. En lungecelle kan jo ikke arbejde som levercelle, og så videre, ikke? Og sådan er det også i et stammesamfund. Der kommer man ind og bruger folk der, hvor deres viden er størst, og deres evner er størst. Er man en god jæger, ikke? Ja, så bliver man jæger. Ikke? Så sidder man ikke og graver skind eller sådan noget. Det er virkelig, at man får de pladser, som man kan udfylde, og når man virkelig er god til noget og har det godt med at lave det, så fungerer man også godt. Sådan er det også inde i kroppen. Hvis mine lungeceller siger, at jeg gider ikke arbejde sammen med tyktarmen, jamen, så bliver lungen selv syg. Fordi hvis man ikke nærer sin tyktarm, impulserne, sådan at peristaltikken kan arbejde via pulseringen i lungerne, jamen så dør tyktarm eller bliver syg, men så dør lungerne jo også. Og jeg tror, det er noget af det i hans mikrokosmos, ikke? At vi skal jo hænge sammen på en måde, sådan at vi nærer hinanden. Og det gør vi bestemt ikke i vores samfund lige nu. Altså det gælder både i mikroverdenen, og det gælder både i forhold til andre mennesker. Det er i det store, som det er i det små. Det var en af de ting, han sagde til mig. Og det fortæller jo meget om, at vi behøver ikke søge ude i stjerneverdenen. Altså, vi kan bare vende blikket ind af, at det hele foregår herinde. Vi er jo et univers i os selv. Og det skulle vi hellere se at få orden på, før vi begynder at bevæge os ud. Jeg siger tusind tak. Mm. Har du bare jeg tænkte på de der lange samtaler, de bare havde med Martinus. Snakkede de også, altså har Martinus givet nogle impulser til din far med hensyn til behandling og sådan noget måske? Det har han sikkert. Ja, jo. Ja. Det har han sikkert. Mm. Men altså min far startede jo af sig selv, ikke? Altså. Fordi måske skal vi høre en lille smule
Skal vi høre lidt mere om din far og din fars forhold til musikken? Det er jo klart, jeg har jo ikke ordene, han har snakket med Martinus. Nej. Det har jeg ikke. Men jeg ved i hvert fald, at han blev så stor en del af min fars liv, simpelthen. Ikke? Og så er det jo klart, altså vi kan jo ikke leve, vi kan jo ikke leve alt ud, mens vi er her. Det kan vi ikke. Vi gør jo fejltagelser hele tiden. Og det er jo også derfor, vi er anbragt, om man kan sige, på den her anstalt. Ikke? Det er jo altså, fordi vi ikke er færdige som væsener. Men jeg har det godt med, og det ved jeg også, min far havde med sådan stille og roligt, og ligesom at kravle op af den der stige, for ligesom at komme så langt, som man kunne, men også, at man gør det i et tempo. Ligesom når man går i skole, der er man også frikvarteret. Der er mange mennesker, som arbejder med sig selv. De har tit alt for travlt med at komme for langt frem. Og hvis man så ikke er der og ikke er integreret det inde i sin krop, så ruser man ned igen. Og hvis man tror på det evige liv, hvorfor har vi så travlt? Der er jo masser af tid. Jamen, det sagde Martinus jo også. Ja. Han sagde, at vi behøver ikke at have så travlt. Nej. Og det er også noget, som jeg synes, jeg har fået mere og mere fat i. Altså lige meget, hvad jeg har hørt om af behandlingsformer, så har jeg holdt fast lige fra jeg var ung, til at kun at udvide det en lille smule, for hver gang, at jeg følte, at nu havde jeg fodfæste der, hvor jeg var. Så hørte jeg om kinesiologi, og så hørte jeg om det ene og det andet. Men jeg har holdt mig ligesom inden for mit arbejdsområde, altså energiarbejde og den form for manipulationer, jeg laver, at det har jeg videreudviklet og videreudviklet og videreudviklet. Altså det er jo fuldkommen ligesom, når man skal lære at spille klaver. At man starter med en finger, spiller prinsesse to ben, og så kommer der to hen, og til sidst, så behøver man hverken noder eller noget som helst, så flyder det bare ud. Og så begynder man ligesom at blive et med det, man laver. Jo, du også har fået bekræftet, at det, du har gjort, har været det rigtige. Altså ind i dig selv, ikke sandt? Jo, og så også gennem klienterne. Ja, ja. Altså, det er også det, jeg mener altså, i forhold til klienterne, ikke? Ja. At du har kunne hjælpe dem. Ja. Ja. Men jeg ved også, og det havde jeg det jo meget svært med, inden jeg mødte Martinus, at det var, hvis folk fik det dårligt igen. Og det har jeg det fint nok med i dag, fordi jeg ved, når de går ud af døren, så er de så optimale, som de nu kan blive, ud fra der, hvor de er, og deres kropslige tilstand. Og det har jeg det fint med. Ja, for du kan jo kun føre dem til et bestemt punkt, hvor de, som er i overensstemmelse med deres skæbne. Ja. Du kan ikke lægge den alen til eller noget som helst. Sådan gjorde jeg jo ikke i starten, da jeg arbejdede. Altså, alle, der kom ind ad døren, de lignede en retskinde, når de gik ud af døren, og var fuldkommen som smør over det hele. Men i dag ved jeg, en time efter, så var de allerede rusket tilbage til det sted, hvor de havde mulighed for at få fodfæste. Ikke? Så i dag, der arbejder jeg meget nærmere det punkt, fordi så får de ikke alle de op- og nedture. Og det vil sige, det er meget rarere at kunne bevæge sig bare lidt frem, og så føle, at her kan jeg være, frem for at svæve ud af døren, og så næste dag, så er man rusket hele vejen ned igen og føler. Og nogle gange så rusker man da længere, fordi at man bliver så sårbar, når man går ind og åbner for alle de der følelser, at man rusker endnu længere ned i kælderen. Og det er også noget, jeg har lært gennem Martinus. Måske ikke så meget i ord, men ud fra det, vi har snakket om, og de følelser, jeg er blevet påvirket af inde i mig selv. Kunne Martinus godt sådan overraske en? Altså, du fortalte mig sådan en sjov historie i telefonen. Ja. Ja, den kan jeg jo godt fortælle. Ja,
Altså, Martinus altså var, kunne jo godt en gang imellem gøre noget uventet, som man ikke forventede en mand, som Martinus ville gøre. Nu nævnte du det om, han kunne godt læse sådan en knaldroman en gang imellem. Der var han jo meget sådan, hvad skal man sige, meget menneskelig og lige til. Har du andre oplevelser af den art? Jeg tror, det var den første gang, jeg besøgte ham. Så siger han lige pludselig til mig, jeg havde besøg af en ung mand for nogle dage siden. Ved de, hvad han gjorde? Jeg siger, nej, det ved jeg jo ikke, Martinus. Ikke? Han onanerede 20 gange om dagen, siger han så til mig. Og det der billede, han sådan ligesom smækkede op i ansigtet, hvor så begyndte jeg at skratte grine. Og så siger jeg til Martinus, det lyder ret voldsomt. Og efter Martinus smilende siger til mig, ja, det sagde jeg også til den unge mand. Det kan de ikke tåle, det må de straks sætte ned på. Det glemmer jeg aldrig. Og det kunne han jo også selv synes, at han også selv var morsomt. Ja, men altså, han grinte, ikke? Ja, ja. Og det viser jo, altså, han var alle steder. Han bevægede sig ud i alle hjørner og var ikke for fin til det. Men jeg må indrømme lige det, han sagde det, at jeg var lige ved at trille ned af stolen. For det var jo ikke nogen ord, jeg havde ventet at få for en filosof som ham. Nej, og der kunne man også sige, at hele hans forhold til seksualiteten og til brugforvandling og sådan noget, det er jo nok noget af det største, han har, og det mest banebrydende, han overhovedet har skabt. Der havde han jo ikke nogen som helst fine fornemmelser. Der var han jo også, tog han jo tingene, som det nu var, ikke? Også med alle de særpræg og mærkværdigheder, som seksualiteten jo kan udarte sig til. Det er jo en stærk følelse. Ja, den højeste del. Og det kan man jo se inden for dyreverdenen, ikke? Den kamp, ja, hvis man kigger ud i haven, så kan man se solsortene kæmpe, skovduerne, de slås, hunderne sidder bare og gør sig til, mens hannerne kæmper om deres gunst. Og det er også derfor, man ser mange dyr her i forårstiden, der bliver kørt ned af biler, for de anser ikke noget som helst i deres kamp på grund af seksualiteten. Ja. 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 Men ja. Så synes jeg, at vi har et rigtig godt program. Der er ikke mere, du sådan lige kommer i tanke om, at du gerne vil fortælle os. Nej. Så synes jeg bare, så begynder jeg nok at udvande. Okay. Mm. Ikke fordi jeg har kun truffet ham to gange og hørt nogle foredrag, ikke? Og den betydning, den er, man kan godt sige, det er jo en form for åbenbaring, der er kommet ind i mit liv. Og det viser jo også, hvor meget det har betydet, for han bliver jo ved at dukke op i mit liv. Og jeg bliver ved at møde mennesker, der har kendt Martinus og været interesseret i Martinus og hans filosofi, ikke? Tusind mange tak. Vi er meget, meget glade for det. Jeg håber, det er noget, I kan bruge. Nu tager jeg lige din mikrofon. Det kan vi i hvert fald. Det kan jeg bruge. Lad lige se, hvor så kan jeg ikke. Ja. Han kommer aldrig til at dø. Nej, det gør han jo ikke, fordi jeg mener, vi der har haft mulighed for at lære hans, både lære ham og hans værk at kende, det bliver jo ikke mindre med årene. Det gør det i hvert fald ikke.